Helena Elvor, stort tillykke med sejren i Supercuppen. Tak. Supercup vinder 23-24. Hvordan lyder det i dine ører? Rigtig godt. Det er en virkelig, virkelig god start på sæsonen, så jeg ser bare frem til, ja, til resten af sæsonen nu. Og det er jo sæsonens første trofæ, I vinder. I vinder det til med over Esbjerg, som jeg har haft det svært mod det sidste stykke tid. Hvor meget betyder det her for jer? Jamen, jeg tror ligesom, at vi har parkeret sidste sæson, og så ser vi fremad, og nu har vi slået dem i den her sæson, og jeg tror på, at vi kan slå dem mange flere gange i den her sæson, så jeg tror kun, det er det rigtige skridt i den rigtige retning. Og de sidste 6 kampe har I ikke slået Esbjerg, så hvordan var troen, da I gik ind til den her kamp? Jamen, altså, vi er et helt nyt hold jo, og som man også kan se i kampen i dag, så er der rigtig mange, der kan byde ind med noget, og også når de kommer ind på banen, så det... Jeg havde en tro på det, og det tror jeg også resten af holdet havde. Og foruden en flyvende Altea Reinhardt i anden halvleg, hvad er det så, der gør jer gode i anden halvleg specielt? Jamen altså, jeg synes meget, at det her med, at alle dem, der kommer på banen, byder ind, så synes jeg, vi fighter ekstremt meget. Og det er virkelig også noget, der gerne skulle karakterisere os resten af sæsonen. Men jeg synes, vi leverer på et højt niveau dem, der kommer på banen, og det ser virkelig lovende ud. Så du mener også, at bredden den blev afgørende? Ja, klar. Helena Elvor, stort tillykke, du skal op og fejre. Tak for det. Tak.